Det er Charlotte K. I dag der skal vi se på, hvordan man strikker de her indtagninger i patentstrik. Vi skal både strikke nogen, der peger mod venstre, og vi skal strikke nogen, der peger mod højre. Så jeg vender kameraet en gang og siger hej til jer. Velkommen til. Som sagt, så handler det om indtagninger i patent. Og det er ikke helt nemt at lave de her indtagninger i patent. Det er sådan, at normalt, når man strikker to ret sammen, der peger enten mod venstre eller højre, hvordan man nu end strikker dem, så strikker man to masker sammen, og der forsvinder én maske. Men i patent, der er det sådan, så at man faktisk strikker tre masker sammen, og der på den måde forsvinder to masker. Og det synes jeg lige er værd at vide. Og grunden til, hvis I har været med på de andre patent, den er jo lidt mere udvidet, så hvis man slet ikke kender patent, så anbefaler jeg, at man smutter over efterfølgende på min YouTube-kanal og ser de udsendelser, jeg har lavet om patentstrik. Men patent er jo en strik, hvor man har slået en maske om en maske, og så kommer den næste maske uden. Og det er derfor, man er nødt til at strikke tre sammen, for den er nødt til hele tiden at køre med en maske med et omslag og en ude. Altså en patentmaske, en almindelig maske, en patentmaske, en almindelig maske. Og det er derfor, man skal have strikket tre sammen. Og når man gerne vil have de her masker til at pege til den ene side eller den anden side i sine indtagninger, det kan I jo se, det er det, der giver det smukkeste resultat. Indtagninger er jo super tydelige i patent. Så ja, jeg kiggede lige med under, for jeg skulle lige se, om I kunne se. Jeg er ikke helt styr på, hvad mit kamera kan eller ikke kan endnu. Så ja. Og så er det, at jeg gerne vil have min maske her. Og jeg gør simpelthen det, at jeg fører garnet foran pinden. Løfter ret løs af. Fører garnet tilbage. Hen over pinden. To ret sammen. Og det er så lige lidt svært, fordi man har jo både patentmaske med omslaget, og man har sin orangemaske her, så der skal sådan lige lidt af en bevægelse til. Men to ret sammen, og træk over. Så har jeg lavet min første indtagning, der peger mod venstre. Og jeg har også fået lagt en maske, der er klar til at blive patentet. Få et omslag på næste pind. Sådan der. Det var mod venstre. Så strikker jeg hen til. Og det er så herover, der strikker man til en kolonne, før man vil lave sin indtagning. Og jeg vil jo gerne have, at det er den her, der bliver taget ind. Så jeg strikker frem til denne her kolonne, og jeg strikker altså frem hertil. I din opskrift, som du strikker, så vil der altid stå, hvor det er, at du skal placere en markør for at lave din omtale eller indtagning. Sådan der. Så er vi her. Og her der skal jeg simpelthen strikke to ret sammen. Det er jo lige modsat af før. To ret sammen, og det er virkelig en øvelse. Så fører jeg masken tilbage på pinden. Det her det er den nemmeste. Trækker over. Sådan der. Fører tilbage, altså tilbage på højre pind, og så laver jeg lige sådan en patentmaske. Så har jeg mine patentindtagninger her. I kan se, den ene den peger så fint mod venstre, og den anden den har lagt sig ovenover her og peger mod højre. Så det er såmænd bare det, og så strikker man bare tilbage i sit patentmønster, som man jo ellers ville gøre, når man strikker patent.